skulle bare pille en ekstra gang ved mine trommer. Så kom en dejlig tøs, som var en smule nervøs, og spurgte mig om mit nummer. Men jeg deler det ikke ud til alle. Måske ville du høre mig til balle. Min minidrøm, den var så skøn, men nu har vi fået en Ford. For min barnevogn, hi-hatten trummet, den er for kort. Altså jeg fortryder ej, at jeg mødte dig til en enkelt kaffetår en dag. Og nu er vi så enige om, at du og jeg vil altid være med det og boom. Ikke for Mettes skyld, for min skyld. Jeg er jo crooner. Er det okay, Fair? Ja. Ja, så kan det. Og så husk det sidste replik. Så er det dig, skat. Tak, pus. Jeg skulle ud en dag på jagt op. Hvad står der? Jeg skulle ud en dag på Jakobs og i Skagen, og med veninder have lidt øl, og musikken den var høj, og det var bare en spøj. Jeg tog kontakt til de der bøller, men han var sød, og jeg elskede hans ånde. Han blev lidt efter lidt min måned. Jeg trak rødder, for du sagde min krop var smækker, lækker og skøn. Og til dig, min skat, lyder signal en enkelt lille bøn. Husk at lytte, Emily. Det sagt, love you. Sådan er det med os, Peter. Ikke lyt til, hvad vi siger, men hvad vi tænker. Det var så fedt, så... Øjeblik. Det var så fedt, at du i sommerhuset kunne beslutte, at vi to skulle til Ævle. Og svaret var først nej, men kunne ikke stå for dig, da du begyndte at bævle. Nej, det var kold luft, og jeg ville ej snolle. Til sidst kunne hægterne ikke mere holde. Vi kom. Er der mere vers? Der er et vers mere. Okay, sorry. Vi kom i paradis, var glad i davis, da vi forstod hun var i ovnen. Nej, det dejlige rut. Det har vi ej fortrudt. Vi manglede bare barnevognen. Og nu er vi vilde, skønne familie. Og tænk, det var ikke helt med vilje. Tak, Birk. I Æbeltoft der er intet loft for kærlighed til dyr. Lille kunstbrand, så er vi parat. Det er helt uden gebyrer. Til nevøer, piger, sviner vi og siger, lad de små pus komme til mig også. For nej, kærlighed er ikke på plads her hos os.
gastromantiker, at hun i paradis tør en stor bid af en citrus. Og hun blev dyppet i et dåbsfad. Hun er eller kastanje Cameron. Vores kærlighed, den er ikke slik. Men den kan blive sat på hold. For når I kommer vågner op og vil have en tår, så kan vi ej tåle. Men med alt er godt op, den er sidst stop. Nu er nummer 2 på vej. Åh nej! Hvad var det vi, da vi fik sagt? Kærlighed er vores pagt. Åh nej, hvad var det der vi fik sagt? Kærlighed er vores pagt.